gør noget? Hvordan får man folk ud af et studie? Sådan folk, der arbejder her. Vi kan jo bare gå ind og snakke med dem. Gå ind og snakke med dem? Ja. Og hvad skal vi så sige til dem? Hej, goddag, jeg er en nisse. Vi er så store for den. Ja, okay. Ja, det tænker jeg. Du har nogen bedre idéer? Vi kunne ødelægge lynlåsen på deres jakker, så de ikke kan lynlåse ordentligt. Nej. Det er ret interessant. Eller vi kunne brænde studiet ned. 2 hours later. Vi stjæler en stol. En stol? Det er en god idé. Hvordan vil du gøre det? Jeg truller den lille. Og så tager vi den med herhen. Vi har da brug for en stol, så kan vi lægge vores fødder på en stol. Det er en win-win. Men hvad skulle vi få ud af det? En stol til at lægge fødderne på. Og de har ikke nogen stol at sidde på mere. Så de kan ikke have gæster i deres studie. Så deres studie går fallit. Eller, jo. Så de dør. De skal jo ikke dø. Det er en dum idé. Nej, men de flytter. Flytter. Fordi de har brug for nyt arbejde. Kom nu, Thomas. Det kunne være virkelig sjovt. Ja, okay. Kom nu, Thomas. Det kan vi godt gøre. Ja, se. Det er sådan. Men Jesper, hvordan vil du have, vi skal gøre det? Jeg skrumper den sådan til vores størrelse. Og så henter du den udefra. Og så vil du have, at jeg henter den? Ja, du henter den. Hvorfor skal jeg hente den? Fordi at du henter den. Thomas, du er stærkest. Ja, Thomas. Du er stærkest. Hvis I synes, så kan jeg godt hente den. Mm. Men det skal ikke være farligt. Nej. Kom nu. Okay. Ud med dig. Så lad os gøre det. Ja.